og velkommen til den her video. I dag, der skal jeg spille Jailbreak. Så hvad synes I, jeg skal være? Police eller criminal? Der er flest, der er criminal, så jeg tænker bare, at jeg prøver at tage criminal. Okay, hvad kan jeg? Jeg kan slå. Ja, det kan jeg. Jeg har aldrig prøvet Jailbreak før, så jeg ved ikke lige, hvad det er. Hvis jeg rører det her, så burde jeg jo dø. På open. Ad. Føj. Føj. Nej, ad. Jeg løber bare ned i klokken. Jeg tror, hvis det her det var rigtigt, så tror jeg ville kaste op. Ja, der er sindssygt. Jeg ved ikke engang overhovedet, hvor jeg er. Jeg er bare nede i tunnelen. Oh my god, hvad for en vej skal jeg tage? Jeg tænker, det er bedre, at jeg tager den her. Drop ahead. Hvad er det for en drop? Oh. Nej. Nej, jeg dør. Ja. Jeg døde. Oh my god. Hvad skal jeg så ellers gøre? Er der sådan et andet sted? Robbery alert. Oh my god, der er en, der har en gun. Oh my god. Fordi jeg kan jo ikke komme nogen steder hen. Altså det er ligesom, at jeg er stok. Jeg har ingen forstand på, hvad jeg skal gøre. Overhovedet. Okay. Jeg kunne ikke finde ud af det der Jailbreak, så nu spiller vi i stedet for Barry's Prison Run op i. Jeg tror, jeg har da spillet det før, det tænker jeg har. Det er ikke min favorite item. Play. Jeg kan ikke spille hard eller noget som helst, så easy. Jeg tænker det. Og jeg bliver nødt til at gå nu. Vi ses, venner. Hej.